nu. Vi fester for, vi skal ud nu. Vi skal væk fra RG, og det er lige nu. Og du ved, vi ikke giver en fuck, for vi skal ud. Du kan finde os i timen. Laver ingenting, nej, vi pikker hver time, og ingen kan stoppe os. Vi er en lammende flok, så lærerne går amok. Så lad dem gå amok, vi lader dem gå amok. Du kan finde os i timen. Laver ingenting, nej, vi pikker hver time, og ingen kan stoppe os. Vi er en lammende flok, så lærerne går amok. Så lad dem gå amok, vi lader dem gå amok. Når John er puller op, og musikken er i top. Men han er spejderleder, så du skal slet ikke fuck. Og hvad med Niller Nils? Hørte du, hvad han sagde? Og ham der, Martin, hvem Robo han blev af. Så ham en gang i år, og så stak han nemlig af. Thomas har vi i hvert fag, ham fik vi nok af. Vi fik alle sammen 12, så nu skal overskægget af. Dardomaren var et flop, vi dyrkede det ikke nok. Ligesom Ida Pien, og før vi kun havde en team. Videre til Søren, han går rundt med trommestav. Han er fucking nøjeren, også selvom han er lav. Han er sød med sin knold, men giver os aldrig 12. Men er du så sød, men måske lidt for blød. Alle kom for sent, ja, du var nem at smide. Lonely, vi glemmer dig aldrig, du er et fashion icon. Christian Fens, du er skoens OG, men du var bag voldelig. Go mine, vi skal ud nu. Vi fester for, vi skal ud nu. Vi skal væk fra RG, og det er lige nu. Og du ved, vi ikke giver en fuck, for vi skal ud. Du kan finde os i timen. Laver ingenting, nej, vi pikker hver time, og ingen kan stoppe os. Vi er en lammende flok, så lærerne går amok. Så lad dem gå amok, vi lader dem gå amok. Kevin, du er en champ, og du er Bayern-fan. Men du kan ikke hamle op med vores klan. Vores navn, vores hold, vores magt og stil. Se, og I kan ikke følge med, det kommer til at svige. Og Christina, du går ind for rettigheder. Du går med cardigan, og du er vores vejleder. Vi er 9. årgang, og det er vores afskedssang. Vi var den bedste årgang, nu er det slut med skolegang. Når vi træder ind ad porten, får et smil fra Morten. Vi har et godt sammenhold, men Ivan han går kold. Vi elsker jer så meget, og den skole vi har ejet. Vi ejer Randers skoler, det skal være understreget. Alle lærerne på skoleture, det dag vi tager afsted. Og vi vil altid være husket for vores vigtighed. Nu er det slut, vi kommer ikke tilbage, uanset hvor meget I kan flage. Aha. Go mine, vi skal ud nu. Vi fester for, vi skal ud nu. Vi skal væk fra RG, og det er lige nu. Og du ved, vi ikke giver en fuck, for vi skal ud. Du kan finde os i timen. Laver ingenting, nej, vi pikker hver time, og ingen kan stoppe os. Vi er en lammende flok, så lærerne går amok. Så lad dem gå amok, vi lader dem gå amok. Okay. Ærligt, lad os lige snakke lidt om 8. klasserne, ja? Fuck, de er irriterende at kigge på, ærligt. De er så fucking irriterende. Er vi enige? Fuck, nogle taber. Altså, de kan fucking ikke toppe os. De kommer til at savne os fucking meget. Hele fucking skolen. Hele muligheden. Okay, vi er ude. 9.